Her er så min multisim opgave fra uge 36, hvor jeg har min 4-bit counter, hvor jeg sender 1 kHz ind, som gør at counter den tæller 1000 gange i sekundet. Så jeg starter min simulation. Så har jeg forbundet min counter til en Logic Analyzer, hvor jeg så kan gå ind og se, hvordan counteren den tæller. Så hvis jeg går helt tilbage, eller helt til starten, kan jeg se, at counter den starter med, hvor alle bits er på 0, hvilket er et 0. Og næst så er den første bit high, hvilket er et 1-tal. Og næste, der er anden bit høj, hvilket er et 2-tal. Så fortsætter den 3, 4, 5, 6, 7, indtil den når til 15, hvorefter den så går ned på 0 igen.